for helvede. Au! Ej! Bare det er lidt tid. Au! Pis. Min stav ligger et eller andet sted under mig. Hvad siger du? I er der. Nej. Er du helt? Ja, næsten. Andet end stolthed og lidt smerte. Og en tommelfinger. Og en tommelfinger. Og min næse. Den skal man jo tage fra. Næsten så, hvor den skal. Den er der endnu. Der var lige en sten, mand. Shit. Og tommelfingeren var den der? Ja. Den kan bruges. Okay. Den ene anden ser lige ud. Fuck. Det betyder røde knapper, du har filmet det hele. Ja. Var det ikke en hernede? Det glæder jeg mig. Jeg vil til at se det der. Ja, okay, Karen. Au. Prøv at se det der. Det er det der, jeg har ramt.